Der bliver rodet i pladekasserne. Vi er til Odense Internationale Plademesse, Danmarks ældste, der har været holdt hvert år siden 1984, lige med undtagelse af de sidste to år, hvor corona satte en stopper for at gå på pladejagt i mørket. Vi har fundet to indtil videre. Ja. Men nu er de her, pladesamlerne, i hobetal. Måske fordi de ikke har kunnet gå på jagt i lang tid. Ja, det tror jeg, folk de har klø i fingrene og mangler at gå og støve vinyler op og sådan noget. Jo, ikke? Så det må jo være det. Men hvad går de efter, pladesamlerne? Hvad er guldet? Så er pengene sendt til dig. Noget Dire Straits. Noget Queen. Noget Mister Mister. Skagerrak. Fed musik. Der er nogen, der spørger efter AC/DC. Der er nogen, der spørger efter Stones, Beatles, whatever. Så det er jo svært altså, at sige, hvad er guldet. Men der er mange, der går og leder, har små huskesedler med for at fylde hullerne ud i samlingen. Ikke? Emil Bjerregaard har landet sit guld. David Bowie er vigtig for ham, og så er det rart at kunne få en klassiker til samlingen. Den fede plade, hvor han ser en ændring i hans karakter. Og derfor står den også lidt i kontrast til nogle af de tidligere plader. Så på den måde er den også altså, den er rigtig fed at ligesom have en rækkefølge af David Bowie-plader. Det er også bare fedt med sådan et fedt cover. Mette Østerby er kun 16 år og til plademesse i Odense for første gang. Hun er beviset på, at det ikke kun er midaldrende mænd, der bruger sparepengene på plader. Jamen, altså, det er bare fedt. Jeg synes personligt, så altså, der er jo det der med, at den skal være i god stand. Men jeg synes altså, alligevel, det er lidt fedt, når der kommer et lille ris en gang imellem. Altså, den har lidt personlighed, at der er lidt knas på. Det synes jeg er fedt. Nu skal I fandme se her, gutter. Gorgi Park, du. Der var den kraftede mig. Ude i rygeskuret finder vi Jesper Winter, der har været til plademesse i 20 år. For ham er definitionen på et godt fund enkel. Guldet for mig? Jamen, det er vel at finde en plade, man har savnet, gerne vil høre musikken. Og finde den, lige, den står lige der, i rækken. Ja. Om skål. Pladekøbene bliver skyllet ned med en kold øl. Så betyder det mindre, hvor mange penge, der er blevet brugt. Jeg hører tit det her med, at man kommer altid hjem med lidt mere, end man havde regnet med. Er det også noget? Nej, det kender jeg ikke noget til. Aldrig sket, nej.